Ja, jeg vil gerne lige have lov at starte med at læse det der citat op fra den serbiske seer Mitar Tadabic. Nu har jeg ikke mine læsebriller på, men jeg tror lige, jeg kan halte mig igennem. Ja, det kunne da godt være. Der er også kamera på, så det er da en fin afveksling med lidt briller der. Åh, det blev lidt bedre. Han siger ham, Mitar Tadabic, et lille menneske, som skal åbenbare sig hos et lille folk, der oppe i Norden, vil komme til at undervise menneskene i alkærlighed og væremåde. Men denne mand vil få mange falske tilhængere og modstandere, og vil få både medgang og modgang. Menneskene i hans omgivelser vil ikke forstå, hvad ægte menneskekærlighed er. Men hans visdomsbøger og alle ord, han talte til menneskene, skal bevares, og menneskene vil komme til at indse, hvilke vrangforestillinger de havde. Som mere skrev han, eller mere sagde han ikke om manden fra Norden. Ja. Hvornår var det, han sagde det? Er det ikke 1700-tallet? Lige begyndelsen af 1800-tallet. Og som sagt, det var sådan en... Han var analfabet og kunne ikke selv skrive. Men så heldigvis så blev præsten interesseret i, hvad det var, han syslede med. Eller hvad. Og så skrev præsten det ned, og så blev det så bevaret, ikke? For eftertiden. Ja, men jeg tror, jeg vil starte med at høre om deres spørgsmål eller kommentarer. Ellers så får I bare et foredrag mere. Det går jo ikke. Jamen, det er da dejligt at se, at det ikke er nogen spørgsmål, fordi så kan det jo ikke forklares bedre. Jeg har ikke svært ved at forstå den ubalance, der er i os selv, at vi både indeholder det mørke og det lyse. Men jeg er svært ved at få det til at hænge sammen med, at afghanere slår afghanere ihjel på et marked, eller selvmordsbomber går ud og slår de mennesker ihjel, der står foran politistationen, som de mennesker, der vil gå ind og hjælpe med at skabe nogle rammer omkring. Der kan jeg ikke få det til at hænge sammen. Nej. Ja, altså generelt set, så er der jo mennesker på alle mulige udviklingstrin. Der er kannibaler og primitive mennesker, og der er halvdyr. Altså, der er jo mennesker på alle mulige udviklingstrin, ikke? Og på samme måde, så findes der vel også mange jordkloder, hvor de er på mange forskellige udviklingstrin. I stedet livets bog, siger Martinus lige frem, lige så vel som der findes åndssvage mennesker, så findes der også åndssvage kloder. Jamen altså, så må de fleste af menneskerne leve på den klode, være mere eller mindre handicappet eller ødelagt. Så altså, der findes jo kloder på forskellige stadier, og det er klart, der findes også kloder, hvor alt det, du siger, det forekommer overhovedet ikke. Martinus skitserer, at der findes jo vidunderlige kloder, også med et vidunderligt klima. Men der er vi ikke inkarneret, fordi så højt udviklet er vi ikke, os der er her. Der findes også kloder, som er meget mere primitive og meget mere robuste, hvor der sker meget værre ting, end det du siger. Tænk også bare en gang, hvad der skete der i Romeriet med gladiatorer og mennesker, der blev smidt for vilde dyr. Og for 2000 år siden var det jo meget mere groft og robust. Så der findes også planeter og kloder, hvor det hele er meget værre. Men der er vi heldigvis for højt udviklet til at inkarnere på de kloder. Så Martinus han mener jo altså, at jordkloden har et ganske bestemt udviklingstrin, og det svarer lige til det trin, vi er på. Martinus sagde engang, bare sådan lidt for sjov skyld, når folk var ved at svinge sig for højt op, jamen alene det, at vi er født på denne klode her, er jo en lidt betænkelig sag. Fordi det siger noget om vores eget udviklingstrin, at vi inkarnerer på en klode, hvor der er så mange krige og katastrofer. Vi mennesker er jo i hensyn til udvikling måske nok også sådan fordelt lidt efter normal fordelingskurve. Der er få pionerer og mange tæt ved gennemsnittet, og nogle få, der slæber efter, ikke sandt? Men altså, man kan selvfølgelig undre sig over, at den dyriske side får så voldsomt et udslag, ikke sandt? Martinus sammenligner det nogle gange med, at et lys, lige før det brænder ud, så flammer det nogle gange op. Det kan også godt forekomme et stykke træ, lige før det brænder helt ud, så flammer det lige op, og så dør det ud, ikke? Og han er også inde på, at mennesket nu er et intelligent dyr. Vi er meget kloge mennesker. Vi kan lave bomber, vi kan lave missiler. Det kan dyrene ikke. Men det er jo en intellektuel side, det er en menneskelig side. Så vi er egentlig forfærdeligt kloge, ikke? Men vi har noget dyrisk i os, og det er egentlig en farlig cocktail.
Altså menneskelig intelligens kombineret med dyrisk bevidsthed, det kan gøre, at vi kan lave de her forfærdelige bomber. Og at, altså atombomber, der skal man virkelig være klog for at lave en atombombe. Men man skal også være meget dyrisk og primitiv for at smide den i hovedet på andre folk. Så, og det er måske også lidt med det Jesus siger. Nu kan jeg ikke lige huske, det er ikke så god til det der med den nøjagtige citat, men Jesus siger jo, at Kristi genkomst igen ved de sidste tider. Der siger han jo lige præcis, at bror skal slå bror ihjel, og børn skal sætte sig op mod deres forældre, og måske også slå dem ihjel. Og det er jo faktisk lige præcis det, du siger, det er afghaner, slå afghaner ihjel og så videre. Altså at, og jeg fik jo hjælp med Mitar Tatarbit, så tænkte jeg, at du måtte nok være nede fra Jugoslavien der, ikke? Og du fortæller jo også selv, hvordan du er kommet herop efter krigen, og netop med serb og kroat og Bosnien og så videre, ikke? Og der kan man jo også virkelig, fordi så kan det jo være ægteskaber mellem en serb og en kroat og de her børn og så videre, så er de lige pludselig i krig med hinanden, og de kan komme over på hver side og næsten blive tvunget til at skyde på deres søskende eller halvsøskende og så videre, ikke? Og det var faktisk det, Jesus havde forudset der i de sidste tider, ikke? Og det er altså lidt at sammenligne med, det er altså lige der, hvor de sidste dyriske rester er ved at dø ud, ligesom altså, at det er en sidste opblussen, en sidste opflam. Men den kan jo godt se vældig voldsom ud. Jeg tror også, at Jesus siger, at i de sidste tider skal kærligheden blive kold. Altså, så det er altså en meget dramatisk tid. Og Martinus mener, at det er altså noget om de der udtryk, som hedder dommedag og de sidste tider. Det er jo bibelske udtryk. I den nordiske gudelære har man noget, der hedder Ragnarok. Og så vidt jeg har forstået, så er regien, det betyder Gud. Det er gudernes kamp, det er gudernes sidste kamp. Når menneskene slås, så bliver det lidt ballade, men når guderne slås, så ryster jo hele, og gunger jo hele planeten og hele universet. Så det er nogle meget voldsomme begivenheder. Martinus siger, dommedag, det er ikke en dag, og de sidste tider, det er en epoke, det er en tidsepoke. Og der mener han, at dommedag, denne tidsepoke, begyndte med 1. og 2. verdenskrig. Det begyndte med 1., så kom 2. verdenskrig. Det er ikke færdigt endnu, der vil mindst komme 2 verdenskrige mere. Det er dommedagsperioden. Og i den periode, der sker netop lige præcis det, du siger der. Med at bror sætter sig op, bror slår bror ihjel, og børn sætter sig op mod forældre, og jeg kan ikke huske, om de også slår dem ihjel. Altså, det er det, der sker ved dommedag og de sidste tider. Men det er altså også, kan man sige, næsten den sidste udrensning. Altså, Martinus viste nogle gange et billede af en angrende soldat. Han havde lige dræbt sin fjende, ikke? Og så kommer hænderne op. Åh, min Gud, hvad har jeg gjort, ikke? Altså, sidste gang, man har slået et menneske ihjel, ikke? Der får man et forfærdeligt anger, en forfærdelig samvittighed. Sådan, at man fortryder det i den grad, ikke? Og det er jo altså virkelig, hvis man kunne se sådan i reinkarnationsperspektiv, man har jo haft 50 eller 100 lige, hvor man har været i krig. Men en skønne dag, så var det sidste gang. Og så har man det, tænk, jeg har dræbt et andet menneske, tænk, jeg har slået et andet menneske ihjel, ikke? Og så var det sidste gang, man gjorde det, ikke? Så er der selvfølgelig nogen, de har ikke haft så mange liv i krig endnu, og de kan måske godt fortsætte flere liv, ikke? Men den kosmiske mening og formål med det, der foregår nu, det er jo altså at producere pacifister i stor skala. Og mange af de mennesker, som har stiftet bekendtskab, også civilister med de der bomber og de der ting, ikke sandt? Altså, de tager i den grad afstand fra det, ikke? Og det er nok sidste liv, de er involveret i det. Så jeg ved ikke, om det er sådan, jeg kredser sådan lidt om det, du siger, men altså, man kan sige, hvis et menneske ikke kan tilgive et andet menneske, så er det ikke godt for sundheden. Det går ud over et eller andet organ. Martinus fortæller om, hvordan forskellige tankearter virker ind på forskellige organsystemer. Og hvis man så tænker forkert, så skader det. Martinus mener altså, at det er skadeligt for sundheden og det være vred på andre mennesker og ikke kunne tilgive dem. Men han siger, at organerne er levende væsener, og der er også levende celler der. Nå, hvis jeg så er vred på en anden person, så laver jeg faktisk dårlige forhold for cellerne i et eller andet organ. Og det vil faktisk sige, at så laver man en slags diktatur, ikke? Altså nu, for 2 dage siden, så fejrede vi 20 år for Berlinmurens fald, ikke? Tænk, hvilken befrielse at komme ud af det diktatur. Og nogle få år efter, eller et år efter, så faldt jo det sovjetiske diktatur, og det var så skønt. Og hver gang så fejrer befolkningen, når der er en diktator, der bliver styret, hvor er det dog skønt. Og vi synes, de der diktatorer, hvor er de dog forfærdelige. Tænk, hvordan kan vi være sådan en Papadog, eller Kaiser Bokassa, eller Milosevic, eller Hitler, eller hvad nu de hedder, ikke? Men sådan er vi faktisk selv.
I det øjeblik, jeg ikke kan tilgive et andet menneske, så laver jeg verdenskrig ned i min mikroverden. Og det er selvfølgelig også svært at se, fordi jordklodevæsenet, det kan måske være vred. Det oplever det ikke som noget særligt. Men vi er jo mikrokosmos i jordkloden. Vi oplever det som verdenskrig. Vi ser det jo i fuld skala. Så derfor ser verdenskrig meget blodig og drabeligt ud, set med vores øjne. Men for jordkloden er det ikke så galt. Og vi synes jo også, at jamen, jeg er bare gal på ham. Jeg er sur på ham. Det er der ikke noget galt ved. Men de tanker har altså så stor virkning nede i mikroverdenen, at dernede er der faktisk verdenskrig og verdensbrand. Og ligesom man kan sige, at det er synd for de mennesker, de skal leve under i diktatur, så er det, vi skal prøve at lære at tænke på, at vi også skal skabe gode forhold for cellerne i vores mikroverden. Det drejer sig om, ifølge Martinus, det er hele tiden næste kærlighed. Martinus fokuserer og kommer hele tiden tilbage til det hele. Det eneste drejer sig om, det er kærlighed og tilgivelse. Men hvem er så min næste? Og i forbindelse med den nye verdensmoral, så kan man sige, så udvider Martinus næste begreb. Hvem er min næste? Det er ikke bare mennesker. Det er også dyr. Det er også hele jordkloden. Og det er også organer og celler. Det er mikrovæsener, ikke sandt? Og der har jeg så altså i mit bog et helt kapitel om kærlighed til dyrene. Dyrene, det er også vores næste. Det er også noget, der kommer til at høre med i den nye verdensmoral, at vi gradvist vil holde op med at spise kød. Fordi det er jo også, det kan man sige, det hørte ikke med til Jesu mission at forklare, at dyrene også er vores næste. Jesus taler om næste kærlighed, og så tænkte man jo kun på mennesker. Så der har jeg et helt kapitel om vegetarisme og kødspisning. Og jeg kommer faktisk også ind på det her med pelsdyr, som jo også er lidt aktuelt, hvor Martinus også mener, at det er noget, man vil holde op med, at dræbe alle disse tusindvis af minke, for at man kan få en fin pels. Og så har jeg netop også et kapitel om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og det går jo netop på, at det er sådan, Martinus, når han gør det meget enkelt, så siger han, at al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Men det er så mangel på kærlighed til mikroverdenen. De fleste mennesker kan godt forstå, at man skal være kærlig mod andre mennesker, og man skal være kærlig mod dyr. Men Martinus siger, at vi skaber skæbne på tre store områder. Det er i vores relation til mennesker, det er i vores relation til dyr, og det er i vores relation til mikroverdenen. Og så siger han, at der er mennesker, de er gode og kærlige ved andre mennesker, og de er kærlige ved dyrene, men de er alligevel ulykkelige og syge. Men så det skal man altså også lære at have det med, at man også skal elske sin mikroverden, ikke? Og det hører altså så også med til den nye verdensmoral. Og så har jeg også jeg har tre kapitler. Et om kærlighed til dyr, et om kærlighed til vores egne organer og celler, og så er der et kapitel, som handler om ligebrænding. Og det vil også komme til at høre med i den nye verdenskultur. Martinus siger, at vi vil holde op med at brænde lige i fremtiden. Og der er i øvrigt et af Nostradamus' vers, som Billenstein har fortolket. Og der står der, at denne skik med at brænde menneskenes kroppe, når de er døde, det vil høre op. Og det er meget. Ja, det er simpelthen fordi, igen, Martinus udvider næste begrebet så kraftigt, så han mener, at der er liv i liget. Men altså, når vi dør, så dør kroppen, så dør organerne, og så dør cellerne. Celler, organer og organismer har livsfællesskab. Når hjertet holder op med at slå, så kommer det ikke ild rundt, så dør det hele. Men Martinus, han kunne se på et lig, at der stadig var en astral udstråling. Altså, under celleniveau, så er der nogle molekyler, atomer, elektroner osv. Der sagde Martinus, han kunne altså med sin kosmiske bevidsthed se, at der er en astral udstråling for liget. Og det er så der, at hvis man mener, at et lig det er stendødt, så gør det jo ikke noget, man brænder det. Men Martinus, han gør altså gældende, jamen der er stadigvæk noget lig. Og han har også forklaret, at den afdøde kan på det astrale plan have kontakt med sit lig, og kan føle stort ubehag på det astrale plan, hvis liget bliver brændt. Men er det ikke kun de første 8 dage, netop som buddhisterne siger, at ligge i bardo? Og det er jo netop det der med, at de kan celler og sådan noget, det er ikke dødt. Jeg ved ikke, om I sådan nogen, når du hørte det. Nå, men så kan jeg måske lige... Nå, ja, kom bare. Jamen, nu kan jeg jo ikke sige det en gang til. Jo, det så... Har du så dårlig hukommelse? Ja. Eller er det, fordi du er generet for at sige det samme 2 gange? Nej, men jeg kan ikke formulere det en gang til. Nej, men det, der er tale om, det er åbenbart, som jeg forstod det, du sagde, at inden for buddhismen, så regner man med, at der er 8 dage efter. Og du brugte vist ordet bardo, altså et begreb.
Men der mener Martinus altså, at det strækker sig meget længere. Og Martinus har skitseret, at han mener, at det vil tage 20, 30, 40 år, før det animalske liv er klinget helt ud af livet. Så derfor mener Martinus, at man skal passe på det i 20, 30, 40 år. Og hvis man vil gøre det rigtig fint, så mener Martinus altså, at man skal balsameres, så man ikke bliver brændt i bakteriernes forbrænding. Altså at man ikke rådner op. De gamle egyptere balsamerede jo også lige. Og det går Martinus også ind for. Men at selvom man ikke lader sig balsamere, så mener Martinus, at det ville være fint, hvis man i det mindste kunne undgå at lade lige brænde. Men altså, det kan man jo forholde sig til, som man vil. Men Martinus mener, at hvis man lader sit lige brænde, så har man ikke karmisk beskyttelse mod brandulykker og skoldningsulykker. Så han mener også, der er karma på det område. Og måske mennesker, som er indebrændte og som har haft brandulykker, hvis de så i det kommende liv bliver spurgt, vil du have dit lige brændt? Nej, vil de så sige, det der med ild, det er forfærdeligt noget. Nej, jeg vil begraves, jeg vil ikke brændes. Og så er der nogen, der siger, de vil gerne brændes. Ikke? Så hvis man selv har oplevet tilstrækkeligt meget brand og skoldning på sin egen krop, så vil man også følelsesmæssigt have en modstand imod, at livet skulle brændes. Men det er jo ikke sådan, fordi at det er... Vi har mange andre problemer at slås med, men hvis man har løst en lang række problemer, så kan man måske også... Det er sådan lidt af et luksusproblem at beskæftige sig med det område der. Men nu da jeg er biokemiker og mikrobiolog, så har jeg været meget optaget af det her. Med at prøve på at forklare det sådan lidt i relation til, hvad man lærer i biokemien og mikrobiologien, og så koble det til Martinus, ikke? Men hende, min redaktør på Borgens Forlag, hun var ikke begejstret for det kapitel der. Så gik jeg hjem og kortede det ned, så det blev en tredjedel kortere i hvert fald. Men det var meget, meget magtpåliggende alligevel at skrive det med den forklaring, jeg kunne give det. Men Martinus gør gældende, at ligebrænding hører ikke hjemme i fremtidens verdenskultur. Altså i fremtidens verdenskultur vil det være et dagligt tema at udvise kærlighed til mikroverdenen. Kærlighed, altså man vil betjene sig af lyse og lykkelige og sunde tankeklima. Man vil kun indtage sunde nydelser og næringsmidler, ikke sandt? Og man vil ikke lade sit lig brænde. Men jeg ved ikke, Martinus han går jo så faktisk også gældende, at det er første gang i jordklodens historie, hvor det virkelig er kommet analyser og forklaring på det, der sker dernede i den der mikroverden, ikke sandt? Og det er så åbenbart ikke med i buddhismen, og det var slet ikke med i kristendommen. Og det var jo så måske også det, Jesus sagde, jeg har meget mere at fortælle jer, men I kan ikke bære det, men det skal komme senere. Og derfor mener Martinus så altså, at meget af det, som ikke kom med der i den gamle religion der, det kommer så i den nye. Og der skal man jo være lidt mere videnskabelig for at forstå det der med celler og molekyler osv. Det kunne man ikke rigtig forklare dengang. Og i første omgang, så skal man jo lære mennesker, at de ikke skal slagte hinanden. Og når de har lært det, så skal de prøve på at holde op med at slagte dyrene. Og når de er ved at lære det, så skal de så i den sidste ende også holde op med at være slemmere og stygge mod deres egne mikroindivider. Men selv mens jeg sad og skrev de der kapitler i min bog, og jeg forberedte kurser i, hvad hedder det, tankers indflydelse på helbred, så blev jeg selv syg og fik en voldsom blindtarmsbetændelse. Jeg gik 3-4 dage, man sprængte blindtarm og fik en meget kraftig bughindebetændelse osv. Så jeg synes også, det var lidt interessant, at det hører så med til mine egne forberedelser, mine egne oplevelser. At jeg var så ivrig efter at skrive nat og dag, så jeg overanstrengte mig, så jeg blev selv helt syg af det. Så det er ikke fordi, at jeg vil sige, at jeg har forstået kærlighed til mikrokosmos, når det kan gå så galt. Så det er et område, som er noget nyt, vi skal til at dyrke og ved at træne og øve os i. Og så taler Martinus også om, hvis man drikker alkohol, hvis man ryger tobak, hvis man er narkoman og sådan noget. Ikke? Det er heller ikke at udvise kærlighed til mikrokosmos. Og der kan jeg så fortælle, at Martinus har efterladt sig en række symboler. Og han har efterladt 33 symboler, som alle handler om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og det må han forklare på foredrag lidt sporadisk rundt i værket, og han fik det ikke sådan helt poleret. Og der har jeg fået lov til ind på instituttet at være med til at redigere denne bog. Det skal ikke være noget tilføjet af andre forfattere, men altså, man skal prøve at finde frem, hvad har Martinus sagt i det og det og det foredrag, og hvor har han forklaret det og det symbol, og hvor har han snakket om det i hele litteraturen. Og det har været sådan en vældig mosaik, og nu er vi tæt på. Så i år 2010, så regner jeg bestemt med, at den bog vil udkomme.
Og der siger Martinus også, at det er første gang i klodens historie, hvor man får sådan en redegørelse for alt det her med kærlighed til mikroverden og kærlighed til mikrokosmos, og man går helt ned i de super mikrokosmiske. Der siger Martinus, hvis man har et vredesudbrud, så ødelægger man selvfølgelig den vreden går ud over. Men, siger Martinus, der er bare det ved det, at inden vreden er kommet fra en selv og ud til den anden, så går det igen med ens eget system. Og det bliver man selv syg af, at være så vred osv. Og det er så også en overtrædelse af næstekærlighedsbudet, ikke? Så derfor kan man sige, at den nye verdensmoral inkluderer også dyr og mikrovæsener. Det skal høre med i hele systemet med nye verdensmoral. Ja. Nu taler vi meget om jordklodens forandringsprocessen. Det er lige pludselig, der begynder at ske så meget naturkatastrofer. Lad os se, hvis man kigger 20 år tilbage, vi har en forandring omkring teknologi og internet og globaliseringsproces, som er gået i gang. Og så for nylig begynder man at opleve mere og mere af de her problematik omkring jordkloden. Og nu til sidst, det bliver næsten som sexy snak om CO2, det er en fantastisk ord, alle bruger det, eller der er en revolution omkring alle mulige form for besparelse, energi og biler, og der er en kolossal forandring lige nu. Og så kigger man meget på, det kan man så sige i Martinus sprog, på den makro, eller den tilfælde her meso i forhold til os, mesokosmos, mellemkosmos. Og den vældige optagelse af den her ydre verden omkring os, den grad af bevidsthed, som kan bevæge alle til at diskutere fra nord til syd, fra venstre til højre, og alle taler omkring det her, og der er nu om en måned en aftale i København, som skal binde folk sammen for et eller andet aftale, hvor man skal være god, være vores mesokosm, vores planeter. Så tænker jeg, tror du, inden for den her Martinus forståelse, at vi skal nok komme lidt senere på en indbølge, indvendig bølge, i stedet for at være så optaget af det der mesokosm og spørge, hvorfor har man så mange syge mennesker i dag? Hvorfor bliver man endelig syg? Hvorfor går man til sygehus? Hvorfor har så mange kriser omkring? Hvorfor har man sygdom, som lige fortæller os, at nu skal vi 10.000 eller måske 1 million danskere skal lige være øf, ikke? Og så få lige, er det nedarvet produkter af vores blænding med at spise de stakkels dyr, via enten det er fugleinfluenza eller svininfluenza. Det vil så sige, kan vi få en anden bølge senere efter den her bølge, vi oplever nu? Om vi kigger lidt indre, og så siger, men hvordan kan jeg forandre det? Kan jeg forandre det udefra eller indefra? Skal jeg så være optaget af noget, som jordkloden selv bestemmer? Med sin forandring, at vi skal være så naive og tro på, at vi kan gå en lille indsats som mikrovæsener i jordkloden, men har vi så nogen indflydelse i den her gigantiske væsen, som vi kan sige til os selv, at vi gør en lille bevægelse, men vil det ikke være mere interessant i den bølge lidt senere, måske om 10 eller 20 år, at vi laver den revolution omkring, kigger i vores mikroverden, og så siger, hvordan kan vi forandre det herfra, ved at forandre vores måde at forholde os til natur, til dyr, til medmennesker, eller det, vi sætter ind i vores mavesæk. Ja, tak. Jamen altså, der nævner du jo mange ting, og en af de ting, som Martinus tager op, det er et skæbneforhold, som går ud på, at det, vi sår i mikrokosmos, det, vi gør mod vores mikrovæsener, sådan vil vi selv blive behandlet som mikrovæsen. Og det står to steder i hans værk. Det står dels i den her bog, der hedder Bisættelse, kapitel 100, hvor det drejer sig lidt om ligebrænding blandt andet. Bisættelse, kapitel 100. Også i Livets bog, bind 6, har jeg fundet et sted, stykke 20, altså 2020, hvor Martinus går ind på det skæbneforhold. Og det vil så altså sige, hvis jeg behandler mine mikroindivider dårligt, så kan jeg blive født ind på en klode, hvor jeg selv bliver behandlet dårligt. Vi har jo en lang række livsprocesser. Vi har åndedræt og blodkredsløb, og vi har dyrket motion, eller gør det ikke. Og det er nemt at forstå, at alle livsprocesser i min krop styres af min bevidsthed. Og så siger Martinus, alle livsprocesser på jordkloden styres af jordklodens bevidsthed. Det vil sige,
alle storme, alle orkaner, alle jordskælv, vulkanudbrud, tsunami, oversvømmelser. Alt dette er livsprocesser inde i jordklodevæsenet, og derfor også styret og bestemt af jordklodevæsenet. Så Martinus ser det altså som bevidsthedsprocesser. Og der er det så altså et sted, Martinus siger, der findes kloder, hvor det er det mest vidunderlige klima. Det er behageligt klima, der er ingen giftige dyr, og det er skønt og dejligt. Så kunne man ønske, bare det var mig, der var inkarneret på sådan en planet. Jamen, siger Martinus, det kan ikke lade sig gøre, for det er vi ikke højt nok udviklet til. Vi behandler ikke vores egne mikrovæsener godt nok til, at vi kan blive tiltrukket til at blive inkarneret på sådan en højere planet. Så findes der planeter, som er meget mere primitive. Det er en meget grov og en meget barsk verden, ikke? Der kan vi heldigvis ikke inkarnere, fordi det behandler vi alligevel vores mikroindivider for godt til. Så det vil sige, at det er altså en relation, ikke sandt? Og det er jo selvfølgelig klart, på en måde kan man jo sige, hvis vi gerne vil være på en klode med dejligt klima, så kan vi gøre noget ved det ved at begynde at skabe et godt klima inde i vores eget mikroverden. For når jeg skaber et godt klima herinde, så får jeg også den skæbne eller karma, at jeg vil komme til at inkarnere på en klode, hvor det er dejligt og et dejligt og et godt klima. Det er også bare lige en anden ting, hvis jeg lige må nævne det, inden det næste kommer på. Det er jo, at jeg er jo kemiker og biolog, så jeg elsker jo CO2. Det er da godt, at folk endelig er begyndt at interessere sig for kemi og biologi. Nå, men det med CO2, det er jo også et vældig godt mål for, hvad der sker med kødspisningen. Der er så meget CO2-udledning fra transportsektoren, fra biler, fra tog, fra fly, fra hele transportsektoren, så regner man med, at hvis alle mennesker på kloden i dag bliver vegetarer, så vil man spare lige så meget CO2, som den samlede transportsektor udleder på hele kloden. Og derfor er der også nogen, der har foreslået, jamen hende der Connie Hedegaard, som nu om en måned skal lave det her klimatopmøde for alle verdens mennesker der i København, hvorfor sætter hun ikke vegetarisk mad på menuen hele ugen? Fordi det er da virkelig noget, der vil give en effekt, fordi altså, hvis bare vi alle sammen blev vegetarer, ville vi spare lige så meget CO2-udledning som fra den samlede transportsektor. Men altså, der er folk måske ikke hen i den humane udvikling, det ligger helt uden for rammerne, men jeg synes, at det er interessant, at der er nogen, der har bragt det på bane, at det ville da være en god idé. Netop ved sådan et møde, så kunne man jo, jeg har i hvert fald set, at der er nogle myndigheder, som anbefaler alle deltagere i klimakonferencen, at de ikke går til København og er prostituerede. Når de kan komme med sådan nogle gode råd, hvorfor kunne de sikkert så komme med et godt råd om, at de skulle tage at være vegetarer alle sammen? Men at du nævnte så mange andre ting, men det er altså rigtigt nok, at det er altså en mental sammenhæng mellem den måde, vi behandler vores mikroindivider, og den måde, vi bliver behandlet. Hvis vi kommer ud i frost og torden vejr, sådan noget, så behandler vores makrovæsen også dårligt. Martinus siger, hvis vi er glade, vi er lykkelige. Åh, hvor er livet dejligt. Jeg er taknemmelig for, at jeg lever. Livet, det er noget, der støtter mig. Livet, det er noget, der er godt for mig. Hvis man ler og griner, har det morsomt. Han siger, at der går bølger af lys og lykke igennem vores mikroverden, og vi skaber det skønneste klima i vores egen krop, ikke sandt? Men hvis jeg ikke kan tilgive andre mennesker, hvis jeg er sur og ked og gnaven, så laver jeg dårligt klima for mine mikrovæsener. Og derfor har Martinus også i andet bind af livets bog skrevet meget om tankeklimaer, fordi vores tanker skaber klima for mikroindividerne. Og det klima, vi har her på kloden, det er lige nøjagtigt afpasset efter vores egen standard. Så når vi nu går ind her i november måned og december måned og skal have koldt og mørkt og vejr, så er det fordi, at det svarer lige til vores udviklingstrin. Det er godt for os. Jeg kan se, at der er en her, der er klar med et spørgsmål eller en kommentar. Du snakker så meget om, at vores mikrohalløjer går over til vores næste karma. Men efter hvad jeg har fået at vide, så bliver det hele udskiftet i løbet af 7 år. Ja. Så hvis vi selv er med til at gøre noget godt for vores krop, så bliver den restaureret, og så går det ikke med i næste karma. Ja, nu ved jeg ikke lige, hvad du mener med, næste karma betyder det næste liv. Jamen, det var lige det, du selv snakkede om. Jo, okay. Jamen, så vil jeg gerne præcisere. Martinus taler om en lov for tiltrækning og frastødning, og den gælder, når man inkarnerer. Når et menneske skal fødes ind på en planet, så gælder der en lov for tiltrækning og frastødning. Så bliver vi tiltrukket til en planet, som er på vores eget udviklingstrin. Der er planeter, der er for høje, der kan vi ikke inkarnere. Der er planeter, der er for lave, der kan vi heller ikke. Vi bliver altså tiltrukket til det. Når det så drejer sig om mikrovæsener, som skal inkarnere, for dem gælder der også den samme lov for tiltrækning og frastødning. Og hvis jeg så har lyse og lykkelige tankeklimaer,
så vil der så, måske efter 7 år, inkarnere fine, lys mikrovæsener. Martinus har selv brugt den der formulering, at det tog ham 7 år, efter han var blevet indviet og fået sin kosmiske bevidsthed, at få alle sine mikroindivider udskiftet med lys mikrovæsener. Og så er vi ikke en der Steiner, der snakker meget om 7-årsperioder. Men nogle gange kan det godt gå hurtigere at skifte sine mikroindivider ud. Fordi hvis det er et menneske, som begynder at drikke alkohol og bliver alkoholiker, så er det en forgiftning af sunde mikroindivider. Så bliver de jaget væk. Så kommer der nogle grove og primitive mikroindivider. Men ligesom der er mennesker, der gerne vil have alkohol, så er der også mikroindivider, der gerne vil have alkohol. Så begynder de sunde at diskarnere, og så begynder de usunde at inkarnere. Og det vil så altså sige, at hvis et menneske så siger, nu vil jeg holde op med at drikke alkohol, nu vil jeg ud af det, så tager det den beslutning, nu vil jeg ikke drikke mere, nu vil jeg ikke ryge mere. Men de mikroindivider, de er der stadigvæk, og de sidder så og beder om at få noget alkohol. Jeg plejer at lave det der sjov med, at nu siger jeg, at jeg vil holde op med at drikke whisky, så sidder de nede i mikroverden, og der sidder millioner og milliarder og råber, vi vil have whisky, vi vil have whisky. Det kan man jo så ikke høre, det kan man ikke høre. Men eftersom det er millioner af mikroindivider, som har det samme begær, så er det faktisk en kollektiv bøn fra mikroverdenen. Og den oplever makrovæsenet som tørst efter alkohol. Og derfor er det mange gange svært at komme ud af et misbrug, fordi man har tiltrukket nogle mikroindivider. De er her hos mig for at få kaffe, for at få alkohol, for at få i værste fald for at få narkotiske stoffer. Og derfor er det meget svært. Men altså det der med at inkarnere, altså jeg må jo vente et helt liv med at inkarnere næste gang, ikke? Men mikroindivider, de kan også godt inkarnere, ikke? Altså hvis jeg begynder at blive alkoholiker nu, så går det ret hurtigt med at forgifte nogen af de sunde, og så kommer der sådan nogle negative. Men der er altså sådan nogle sammenhænge, ikke sandt? Og jeg kan bedst forklare det, du er inde på der med, ud fra en kosmisk lov, en kosmisk princip, og det er loven for tiltrækning og frastødning. Jeg tiltrækker og frastøder mikrovæsener alt efter mit trin, ikke? Jordkloder tiltrækker og frastøder alt efter dets udviklingstrin. Så det er principielt de samme love, der gælder. Men med hensyn til et menneskets kommende liv, så siger Martinus, man overfører sin sundhedstilstand fra liv til liv. Har jeg ødelagt noget af min sundhed i det her liv, så bliver jeg født ind med en tilsvarende svaghed. Nej, det er helt i orden. Men der findes børn, som bliver født. Der findes børn, som bliver født med en sygdom. Og så er Martinus forklaring, hvis et barn bliver født med en sygdom, skyldes det, at det har levet på en forkert måde i tidligere liv. Så må man gerne sige, det tror jeg ikke på. Godt nok. Er der bedre forklaringer på, at børn bliver født med en sygdom? Ja, man kan sige, det er tilfældigheder, det er lotteri, det er forældrenes skyld, ikke? Det er jo en forfærdelig verden at leve i, det er en urimelig verden at leve i. Jeg kan ikke se nogen bedre forklaring på, at hvis man bliver født med en sygdom, så er det ens egen skyld. Så behøver man ikke at leve i en djævelsk verden, en ond verden. Og det er så ifølge et andet kosmisk princip. Og det er simpelthen loven om årsag og virkning. Den ligger også til grund for selv naturvidenskaben. Og det er simpelthen det, at der er en årsag til alle ting. Og hvis et barn bliver født med en sygdom, så er der en årsag til det. Og sådan er Martinus' kosmologi. Hvis et barn bliver født med en sygdom, så er der en årsag til det, og det ligger hos barnet selv. Og det er vel egentlig også det, man kalder for karmaloven. Karmaloven, det er loven om årsag og virkning. Man bliver ikke påført noget udefra, man er selv årsag til det. Så det er for mig den mest logiske forklaring på det, at et hvert barn, som bliver født med en sygdom, er født med den sygdom, fordi det har haft en forkert livsstil, en forkert vane, det har gjort noget forkert i tidligere liv. Ja? Der har været en del foredrag om sungazing, altså med at stå og se ind i solen, og så holder man op med at spise, eller kan holde op med at spise, ikke? Er der en konsekvens for vores organer, eller hvordan vil du se på det? Der er altså et spørgsmål. Det er noget, der hedder sun gazing, altså man kigger ind i solen. Og så er der også nogen, som mener, at de kan holde op med at spise og leve af åndelig ernæring osv. Jeg kan kun sige, at jeg selv er meget skeptisk til det. Jeg har faktisk selv prøvet nogle få gange bare lige at kigge ind i solen, sådan altså et stykke tid der. Nej, men jeg har prøvet det, ja. Men altså, ja, altså... Ja, præcis. Ej, det er noget i kornhinden, der bliver brændt, eller ikke linsen, men det er jo inde på nethinden, man bliver brændt. Det er kun en time før solopgang og en time før... Jo, det må man gerne sysle med. Men jeg kan i hvert fald ikke anbefale det. Og jeg ved, at der har været én amerikaner i Martinus Center Klint.
han har syslet med det, og han har mistet, han har kun 33% af synet tilbage. Men altså, vi har en linse her, som er i princippet ligesom et brandglas. Og det brandglas, det danner et billede ind på nethinden, ikke? Og hvis man så kigger ind i solen, så er det altså faktisk ligesom at sende sollys igennem et brandglas. Så er det selvfølgelig klart, at solen brænder ikke så meget lige ved solnedgang og solopgang. Så brænder man det måske ikke så meget i stykker. Men det kan ikke anbefales, det må jeg nok sige. Altså, jeg vil i hvert fald sige, at der er en meget stor risiko for at gøre det. Og skal man endelig gøre det, så skal det altså... Altså, jo ved der, hvor solen lige når det stopper, lige når det, så brænder den jo ikke så meget som ellers. Men Martinus udtalte sig ikke om det, men jeg kender bare en, og han var meget åndelig interesseret, og han var så sikker på, at vi har diskuteret det der, ikke? Men det vil han gøre, og altså, så har han jo altså fået nedsat sin synsevne til 30% af det normale. Martinus, han mener også, at det er vigtigt, at man afpasser sin føde efter det udviklingstrin, man er på. Martinus siger, længere ud i udviklingen, så vil vi ikke spise kød mere, vi vil ikke spise dyr mere. Længere ud i fremtiden, så vil vi heller ikke slå planter ihjel, så vil vi kun spise frugterne. Og det til sidst vil vi bare spise frugtkødet og spytte stenen og kernerne ud. Mindre drab kan man ikke forestille sig, at man bare spiser frugtkød. Det er det mindste drab. Det er egentlig det, Martinus kalder den ideelle føde. Martinus er så inde på, så begynder man også i større grad at ernære sig af åndedrætsernæring, og man vil få en mere og mere æterisk krop. Og altså til sidst, så vil vi faktisk dematerialisere os og komme ind i en ren åndelig verden. Og der vil vi jo ernære os, så at sige, af kærlighed eller af åndelige materier, ikke? Men Martinus, han kan ikke anbefale, at vi i dag begynder med en ernæring, som ligger længere frem i udviklingen, end vi er. Han kan heller ikke anbefale, at vi bruger en ernæring, som ligger bag ved os. Og han mener faktisk, at mange mennesker i dag er for højt udviklet til at spise kød. Og han mener, at mange sygdomme i mave, tarm og måske, hvad ved jeg, i lever og galde, og at det faktisk skyldes kødspisning. Det er for stort et arbejde at nedbryde kød. Så det gælder om at spise en ernæring, som passer til ens udviklingstrin. Og Martinus mener, at den ideelle ernæring på vores nuværende udviklingstrin, det er en blanding mellem frugtkød og grøntsager og korn og kerner og frø og sådan noget. Så jeg ved godt, der er nogen, der sysler med allerede nu at være frugtarianer, og der er nogen, der påstår, at de kan leve af ren åndelig energi, og det er også den hellige Teresa i Tyskland osv. Jeg har hørt en båndoptagelse af en spørgetime, hvor Martinus blev spurgt om hende, den hellige Teresa der. Så sagde Martinus, amen, er det nu helt sikkert, hun ikke fik noget at spise, når man ikke så det? Nej, det gjorde hun bestemt ikke. Mon ikke hun har fået noget? Nej, det gjorde hun bestemt ikke. Nå, siger Martinus, ja, så kan jeg ikke forklare det. Eller, så altså, det er ikke. Det er muligt, at det ligger noget langt ude i fremtiden, men det er ingen grund til at stræbe efter noget, som ikke er naturligt for os. Altså, selvom det vil komme på et tidspunkt, ikke? Så skal man ikke tillæmpe det på et trin, hvor man ikke er der. Og jeg har da også hørt om nogle af de der frugtarianer, de er sådan helt fået knogler som gelé, og de har det så godt lige i starten og så videre, men efterhånden så kan de få alvorlige skader. Og det er nu bare lige sådan en detalje som biokemi, man skal passe vanvittigt meget på med B12-vitamin. Det kan give nerveskader og altså skader på og til blodmangel og så videre. Så jeg vil sige, jeg kan ikke anbefale, jeg vil sige, det er nogle meget farlige eksperimenter. Det er muligt, der er nogen, der slipper udenom det uden katastrofer. Men eftersom der er så stor risiko for det, så vil jeg nok sige, det skal man altså virkelig passe på med. Vi tager lige mikrofonen så. Vi tænder den lige. Siger Martinus nogen steder noget om, hvad der er naturligt? Eller hvem definerer naturligt? Jeg spørger, om Martinus gør det? Eller det er dig, der gør det? Og mig? Og os? Jo. Altså, han er jo inde på, måske og lige frem at dele mellem normale handlinger og abnorme handlinger. Man kan tale om noget af det her normale handlinger og noget af det her abnorme handlinger. Altså, der er noget, det er fuldstændig abnormt. Altså noget, som egentlig ikke har nogen mening, og som er bare dødbringende og skadeligt osv., ikke sandt? Så det findes selvfølgelig mennesker, som kan komme ud i nogle fuldstændig sygelige tilstande, så de laver nogle helt abnorme handlinger, ikke sandt? Og det er selvfølgelig ikke normalt og naturligt. Men alt, hvad der er naturligt, det er jo noget, som er sundt
og befordrende for, din, for, for, for livsprocesser, ikke sandt? Altså, man kan jo sige, at inden for biokemien, så har man jo nogle normale og naturlige stofskifteprocesser. Altså, man har jo, man skal jo have en, for eksempel kan man sige, man skal have en ernæring, som kan, en ernæring, som kan opretholde ens univers, ikke? Det er jo en naturlig ernæring. Men hvis man tager alkohol og narkotika og kogesprit og hvad ved jeg altså, som totalt ødelægger organismen, så kan man jo ikke tale om, at det er en sund og naturlig ernæring. Men det, der kan opretholde en sundhedstilstand, det er jo en naturlig ernæring, ikke? Så er det jo naturligt. Men man kan jo godt gå til noget af det helt abnormt, og indtage sådan nogle helt abnorme giftstoffer. Jo, så er det jo ikke naturligt. Men nu talte vi jo om det med lyset. Om for eksempel, om lyset er en naturlig ernæring. Ja. Altså, der havde skolen her besøg for nogle måneder siden, eller et halvt år siden, af en indisk mand, der fortalte mig om lyset. Jo. Og jeg synes, det var meget interessant at høre på hans udlægning af det. Og for ham var lyset absolut noget en del af den naturlige ernæring. Ja. Og han ernærede sig ved det. Ja. Og derfor gik det jo helt af sig selv. Det er jo ikke sådan, at han kigger mod lyset, og så skal han pludselig ikke spise. Men det er noget med, når han har gjort det i årevis, så opdager han, eller så viser det sig, at han har behov for mindre organisk næring, eller almindelig næring. Ja. Ja. Og sådan viser det sig flere ting. Jo. Han var 72 år. Det er en mand, der blev fuld af videnskaben på alle mulige måder. Og han sagde, når jeg bliver målt, så bytter de om på de 72 år, og så siger de, at hele mit system fungerer som på en 27-årig. Jamen, det er da meget. Og det var bare interessant. Jamen, mere tør jeg ikke sige. Jeg siger ikke noget, at han, jeg bruger ikke sådan et udtryk som, at han påstår, og han hævder. Jeg tager ikke sådan nogle ord i min mund. Nej. Jeg bruger mig ikke om disse ord i de sammenhænge her. De påstår, og de hævder. Ja. Så synes jeg allerede, vi er lidt sådan ved at komme ud i det skrå. Jo, men altså, i øvrigt så vil jeg lige sige, at du havde en rigtig sjov bemærkning i starten med, at du vågner op og bliver så glad for alle de ettaller, det her, du ser i dag. Og jeg kom til at tænke på, jeg tror faktisk, at det er den 11. i 11. Det er den, der hedder våbentilstandsdagen i 1. verdenskrig. Jo. Og det er jo bare interessant, fordi nu har vi kredset meget i de årstal der. Ja, jo. Okay. Ja, men altså, og så, jeg ved ikke, om vi også kører vi i hovedsporet, eller må vi sådan, fordi jeg har flere sådan små. Kan vi ikke lige tage det lidt i bidder, for jeg kan ikke huske alt det okay. Der er mange ting, der er mulige, og mange ting, der kan lade sig gøre. Altså Martinus har jo læst om yogier, som kan lave de mest utrolige ting, ikke sandt? Man kan øve sig i at sætte sin puls op og ned, og man kan øve sig i at få sit hjerte til at slå. I stedet for at slå 80 gange i minuttet, kan man få det ned til at slå 1 eller 2 gange i minuttet. Man kan lave de mest utrolige ting. Men så kan man jo spørge sig, hvad er formålet med, at man kun skal få sit hjerte til at slå 2 gange i minuttet, i stedet for 80 gange i minuttet? Det kan godt lade sig gøre. Og der er altså mange fantastiske ting, som de der yogier kan gøre, ikke? Men Martinus mener, at man kan ikke bruge sin bevidsthed på noget bedre, end hvordan man bedst kan tjene sine medmennesker. Hvordan man kan være kærlig. Og Martinus siger, at han lader aldrig sin bevidsthed afvige fra, hvordan han bedst kan tjene sine medmennesker og sine medvæsener. Ikke? Det er da muligt, man også kan trænes op til at være med at spise. Jamen herregud, er det da så forfærdeligt at spise? Altså hvorfor er det da noget, man i den grad skal undgå? Er det da så forfærdeligt, at hjertet slår 80 gange i minuttet? Jamen hvorfor skal man bruge så utrolig meget bevidsthedsenergi på at undgå at spise, eller på at, selvom man, det er muligt på nuværende trin at tilegne sig nogle af de der ting, hvorfor skal man bruge så meget energi på det, hvis der var nogle mennesker, man kunne hjælpe, og man kunne være behjælpelig her og der? Det er da interessant, at de fænomener findes. Og så kan man sige, det kan også være interessant at se, at det allerede på nuværende udviklingstrin er muligt af teknisk vej at udvikle sådanne evner. Men Martinus, han slår hele tiden gang på gang på gang. Det bedste, man kan bruge sin bevidsthed på, det er at være kærlig, og det er at hjælpe andre mennesker. Og så kommer alle de højere åndelige evner fuldstændig spontant af sig selv. Men det, jeg vil ikke benægte, jeg vil da sige, jeg tror gerne, man kan optræne de mest utrolige tekniske færdigheder. Men spørgsmålet er, er det den bedste anvendelse af sin tid, at man bruger dem på at træne tekniske færdigheder op? Og der mener jeg, at der er det bedre at arbejde på. Hvad kan jeg gøre for andre mennesker? Hvordan kan jeg skabe godt og kærligt klima hos mig selv? Martinus peger hele tiden på, det
vigtigste i livet, ikke sandt? Det er at være til gavn, glæde og velsignelse for andre levende væsener. Og så kan man selvfølgelig spørge sig, hvor meget glæde og velsignelse man er for andre levende væsener, hvis man kan klemme pulsen ned på 2 slag i minuttet, altså. Eller for den... Ja. Martinus, han var jo forud for sin tid. Ja, hørt. Og man lyttede ikke meget til ham, da han var på banen. Nej. De mennesker, vi snakker om lige her nu, ja. Måske er de forud for deres tid. Ja. Måske er de lysbærere på et eller andet plan. Ja. Så i stedet for at sige, sysle, så måske åbne muligheden og sige, jamen, muligheden er der, hvem ved, måske er de kommende, der skal vise vej. Ja. Jeg synes ikke, man skal fornægte noget, fordi bare det, at der skabes bevidsthed om det, det gør, at vi måske kigger på os selv og siger, jamen, hvordan behandler jeg min krop? Ja. Hvad er det for tanker, jeg har? Så jeg synes, at ja. Vi skal hylde dem, der går ja. Og tør gå sådan nogle veje. Mm. Jeg vil gerne referere til stykke 16 og 17 i Livs bog. Og der tager Martinus ind. Hvornår er et menneske det den rette kilde? Og der er en kilde der er en kilde der, og der er Martinus. Der er mange kilder. Og så stiller Martinus selv det spørgsmål. Hvordan kan man afgøre, om et menneske er ved den rette kilde? Og nu kan jeg jo så ikke lige citatet, men Martinus siger, et menneske er ved den rette kilde, når det mærker bølger af velvære og bølger af inspiration gå igennem kroppen. Når det føler en glæde ved livet, når det føler en glæde til at hjælpe andre mennesker, når det føler en guddommelig lykke og salighed, eller og føler en trang til at være god og kærlig, når disse strømme af inspiration og lykke og glæde risler igennem mennesket, så er det ved den rette kilde. Og så er det uanset, om man er hindu, eller buddhist, eller muslim, eller islam, eller Jehovas viden, eller interesseret i det, Martinus, eller så videre. Så der har Martinus jo den fulde forståelse for, at det er ikke hans værk, der på den måde er det eneste saliggørende. Ikke? Han mener ganske vist, at alle mennesker på et eller andet tidspunkt i udviklingen vil komme til at studere de kosmiske love, de evige love og principper og sandhed. Det vil alle komme til på et eller andet tidspunkt. Men et menneske er ved den rette kilde, der hvor man kort og godt føler sig lykke og glæde og inspireret. Og der skal et hvert menneske gå hen. Og hvis man ikke føler den lykke og glæde ved Martinus, så skal man jo gå hen til den kilde, hvor man virkelig er glad og lykkelig. Ikke? Og jeg synes, det er fantastisk at læse, fordi der har han en enorm tolerance. Ikke? Og det kan alle jo ligesom tage til sig. Selvfølgelig skal man være der, hvor man føler lykken og glæden og kærligheden og føler Guds nærhed. Og der er man på det rette sted. Så Martinus, det er ikke det rette. For alle men... Nej. Og man kan jo sige altså... Alle mennesker når til det samme lys, men de kommer af vidt forskellige veje. Men så er det så, det er jo så det skrabeste kapitel i min bog, det gemte jeg så til sidst, det er jo ikke sikkert, at folk overhovedet kommer frem til det. Og der har jeg så kaldt det 15. kapitel et uomgængeligt studium, var det ikke det? Det begynder allerede at knibe med titlerne. Skal vi se. Et uomgængeligt studium. Og der kommer jeg så med den påstand, eller det er, at alle mennesker skal nå til lys til sidst. Ikke? Og allerede i stykke 10 i Livs bog, det er sådan meget tolerant egentlig, så siger Martinus, mit værk, det er ikke det eneste saliggørende. Hvis mit værk var det eneste saliggørende, så ville det overflødiggøre alle andre religioner, alle andre læger. Det er umuligt, det kan det ikke. Så det siger Martinus, mit værk, det er ikke det eneste saliggørende. Men et andet sted han inde på, vi skal nå til det samme lys, ikke? Men på nogle af de aller sidste trin, før man kommer til lyset, skal man selv forstå alle livets love, alle livets principper. Altså, at det er ikke sådan, at man skal tro på andre mennesker. Det var ligesom Christian Morti var inde på. Man skal ikke have autoriteter, man skal ikke følge andre mennesker. Man skal selv forstå det hele, man skal selv indse det hele, man skal selv studere det. Og der er det gennemgår det kapitel, det er jo så ligesom Martinus siger, man lærer en ting i 3 trin, A, B, C-stadiet. Man skal lære de evige love, de kosmiske love, og B-stadiet, det er sådan, når man begynder at træne og praktisere. Martinus siger tit, mine analyser har ingen betydning, hvis folk ikke prøver på at omsætte dem i praktisk væremåde. Så vil det bare være en behagelig syssel, en teori, en filosofi, og den har ikke nogen større betydning. Men i det øjeblik, man prøver på at omsætte den her kærlighedsvidenskab i praktisk væremåde. Så begynder den at træne og øve. Det er sådan lidt, jeg gik engang til sådan noget skrivemaskinekursus,
Jeg prøvede godt nok at bruge fingrene, men jeg fik aldrig lært det der blindskrift. Så tog jeg det der kursus. ASDF, ASDF, ELK, JELK, og så gjorde jeg alt, hvad de sagde, og så sidst så lærte jeg det. Og første gang, jeg havde sådan ligesom, nogle gange så kom fingrene til at skrive et ord, som jeg ikke engang selv, jeg var ikke sådan rigtig bevidst i, hvad for nogle tangenter jeg trykkede på, det var ligesom bare fingrene at skrive det, ikke? Og der siger Martinus, når ting begynder at blive trænet og øvet, de begynder at gå af sig selv, så er det kommet op på talents B-stadium. Og til sidst går det fuldstændig virtuos. Jeg har set sådan en kontorist, som havde 400 anslag i minuttet. Hun sad bare lige og kiggede. Og sådan er det jo faktisk også med de store genier på et piano. De øjnene løber bare hen over noget, og så render fingrene helt automatisk. Så er man på C-stadiet. Og sådan mener Martinus også, at alle mennesker vil komme til at forstå kærlighedens natur teoretisk, så vil de begynde at træne og øve sig i det, og så vil det sidst gå fuldstændig automatisk. Men det er så Martinus' påstand, at på et eller andet tidspunkt, så skal man ikke følge Jesus, man skal ikke følge den yogi, man skal ikke følge den person, man skal selv forstå det hele. Derfor skal alle mennesker komme til at studere de kosmiske love, ikke? Og det er så det, jeg har alligevel som en påstand, at selvom Martinus ikke er det eneste saliggørende, så vil alle mennesker på denne klode til sidst komme til at læse de kosmiske analyser. Så det er jo en meget hård påstand, ikke? Men du kan godt se finessen i, at det ikke er det eneste saliggørende, men det behøver ikke udelukke, at på et eller andet tidspunkt, så skal alle mennesker få en videnskabelig, teoretisk forståelse. Og det er jo det, som er det Martinus bringer jo egentlig ikke noget nyt for dagen. Alle viser har jo vidst alt det her i alle tider. Men det nye ved det, det er, at vi lever på en klode, hvor videnskaben er langt fremme. Vi bliver trænet i intelligens og logiske forklaringer. Og det, vores klode står overfor nu, det er det, vi skal have logiske forklaringer på de religiøse fænomener. Vi skal have logiske forklaringer på de åndelige fænomener. Og derfor har Martinus lavet en åndsvidenskab, eller en intellektualiseret kristendom. Han har, altså, alle er enige om, hvis alle opførte sig ligesom Jesus, så var der fred på verden, ikke? Men hvorfor gør folk det ikke? Det er jo prædiket i 2000 år. Det er fordi, man synes, det er religion, det er tro. Men hvis man kunne se det forklaret på videnskabelig måde, så ville det tælle anderledes i dag. Og der er det, som Martinus engang sagde sådan lidt humoristisk. Min mission er at vise, at det betaler sig at være god. For i dag er folk så kloge og fornuftige og videnskabelige. De gør kun en ting, hvis det betaler sig. Og så er det jo netop, hvis jeg slår og banker på en anden, det er idiotisk, for så slår og banker jeg på mig selv. Og hvis jeg giver noget til en anden, så giver jeg til mig selv, ikke sandt? Altså, så Martinus' opgave er ikke at bringe nogle nye åndelige ting på banen i og for sig. Det, der er Martinus' opgave, det er at forklare det logisk og videnskabeligt og fornuftigt. Og dertil har han så lavet sin åndsvidenskab. Og dermed mener han, at de store masser, det han har, han erkender, at i Østen har der været vise mænd, åndelige ledere, og man har fulgt en guru. Der har været en åndelig tradition, som har været en vej til indvielsen. Men han siger, det hører fortiden til på den her klode. Nu er man gået ind i en teknisk verden, ind i en videnskabelig verden, og alle mennesker på denne klode skal få kosmisk bevidsthed. Men det bliver ikke med en guru og elevforhold, som det gjorde i den gamle tradition i Østen. Det er en farbar vej, og den har været gældende tidligere på denne klode. Men de store masser på denne klode, de kommer til at gå den åndsvidenskabelige vej. Og der er det så altså, Martinus kommer ind. Martinus skal forklare de åndelige ting for mennesker, som er intelligensbetonede, og som er inde i teknikken og videnskaben, så de skal kunne forstå det. Og så er det jo klart, at hvis man kan forklare Jesus handlinger videnskabeligt, så begynder det jo at tage kejl, og så begynder det virkelig at ske nu, når folk kan se, jamen herregud, det er det eneste fornuftige. I dag tror man, det er naivt og religiøst at gøre, som Jesus siger. Men det skal blive videnskab, det skal blive klar logik. Det er det eneste fornuftige, det er at gøre, som Jesus gjorde, så vil alt. Og det er så det, jeg prøver på også bare at referere, hvordan Martinus i forbindelse med den nye verdensmoral. På en måde må man sige, verdensmoralen er Kristusmoralen, og den er jo egentlig ikke ny. Kristusmoralen har allerede været der, men Martinus forklarer den alligevel nogle nye aspekter af det med hensyn til dyrene og til organerne og sygdommen og til det globale og så videre. Men jeg synes, det er dejligt at høre, at I er blevet så inspireret, og alle veje fører mod lyset, ikke? Og man er jo glad og lykkelig, når man føler sig inspireret til at gå mod lyset, ikke sandt? Så er jeg jo så ivrig, fordi jeg bliver så inspireret af Martinus, ikke sandt? Så nogle gange glemmer jeg, at der jo også mennesker har andre kilder, og som sagt, det var ikke sådan, hvis man gik til Martinus, så han ikke nogen konkurrenter i andre åndelige retninger. Han sagde, det er brødre i den åndelige udvikling. Alle er på vej mod det samme lys. Så han så ikke, at der var nogen som helst konkurrence mellem andre lærer og retninger osv.
alle er på vej mod det samme lys. Vi har alle sammen forskellige erfaringer og bliver inspireret af forskellige ting, og vi kommer altså også til at gå ad forskellige veje mod lyset. Men vi kommer til det samme lys og det samme resultat til sidst. Så vi er kollegaer alle sammen, så derfor er det jo ingen grund til at strides om det måske, fordi der er en, der har mange erfaringer der, og ikke så mange erfaringer der. Jamen, så skal man have en undervisning, det passer til det. Og så er der en anden, der har mange erfaringer på det andet område, men ikke på det første. Jamen, så skal det jo have en anden inspiration. Så vil det finde sin åndelige næring og inspiration, ikke sandt? Og det er alt sammen nødvendigt. Martinus siger, hvis hans værk var det eneste saliggørende, så ville det jo være noget af alt det åndelige, der er overflødet. Ingen åndelig lærer, ingen religion er overflødig. Så længe der er mennesker, der går til den, så bliver de jo glade inspireret for den, og derfor er den berettiget. Enhver religion. Nu kan man sige, at det der med Thor og Odin, det er der næsten ikke mere. Nej, det kan ikke inspirere nogen. Og sådan går det bare. Det er enhver religions skæbne. I det øjeblik, der er ikke nogen, der kan blive inspireret af den, så dør den ud af sig selv. Men enhver eksisterende religion er berettiget, ikke? Så længe der er mennesker, der bliver inspireret af det. Så er det guddommeligt. Det er noget af Guds væsen. Ulle, der er lige et sidste spørgsmål herfra. Ja. Så er det lige før, det er ved at være godnat. Ja, det er ganske kort. På et tidspunkt havde jeg en veninde, der sagde, at hendes hud i ansigtet var meget pænere end min. Men det var simpelthen, fordi hendes moster havde smurt hende med fløde hver eneste dag i hendes barndom. Sikkert en heldig kartoffel. Og så er det, jeg kommer til at tænke på, at for nylig hørte jeg følgende udsagn, årsag og virkning er kun fantasi. Ja. Jeg kan kun supplere med, at jeg har en god bekendt, som engang var på ferie i Grækenland. Og så han en kvinde, der havde den smukkeste hud. Og så spurgte han, hvordan det kan være, hun har sådan en smuk hud. Men det er jo fordi, hun smurte olivenolie i hovedet hver dag. Så det kan jo godt se ud som om, at huden der har godt af noget fedtstof. Men ellers så skal jeg også lige sige, Martinus mener, at vi har den smukkeste og den skønneste hud, når vi er nyfødte babyer. Og det lyder måske lidt kedeligt, men altså man kan næsten sige, for hver dag der går, så er der noget i os, der dør. For hver dag der går, så er der noget, der er på vej ned, så er det på ned af bakke. Og vi har simpelthen den mest skønneste og den mest vidunderlige hud, lige når vi er født, ikke sandt? Og så tør den bare ud resten af livet. Så når man bliver 70, 80, 90 år, så bliver den tør og rynket til sidst. Men der er næsten ligesom, der er ikke noget at gøre ved det. Altså, og sådan er det jo med hele kroppen, altså det dør til sidst, men så kan vi heldigvis komme og få den fornyet igen. Men selvfølgelig er det også dejligt at have en smuk og en fin hud, og selvfølgelig kan man da gøre nogle rent fysiske ting. Men nogle gange er det også interessant, at det kan være mennesker, som har en tør og en rynket hud, ikke? Men de har en sjæl og et liv, som gør ansigtet i den grad levende, ikke sandt? Så kan man også spørge sig selv, var det nu så vigtigt, om der var lidt rynker i huden eller ej? For det er trods alt den der ånd, der udtrykker sig i det bagved, ikke sandt? Men ja, men nogle gange, altså selvfølgelig kan man gøre sådan rent fysiske ting, men Martinus fortæller jo også, at der er også visse typer tanker, som faktisk giver uren hud, altså tanker, som er forkert af en eller anden art, ikke sandt? Så, og det er selvfølgelig klart, at det gælder også om at komme lidt ind på sådan nogle ting. Hvad kan der være i tankeverdenen, som er med til at, kan selvfølgelig også godt være, at man spiser lidt forkert kost og får lidt udslag og lidt allergi og sådan noget. Men jeg ved ikke rigtig, hvor du vil hen med det der med årsag og virkning illusion, siger hun. Årsag og virkning. Altså, hvordan kan man vide, at det er fordi, jeg gør det der, at det der sker? Okay. Hvem kan bevise, at den der olivenolie eller den der fiskefløde er årsagen til... Ja. Hun er også noget yngre end jeg var på det tidspunkt. Hvem kan bevise? Ja, det er nemlig et meget stort videnskabeligt arbejde, og der findes jo utrolig meget forskning på universiteterne og så videre, ikke? Og det er jo virkelig videnskab at kunne separere de forskellige faktorer og isolere dem, ikke? Der er nogen, der vil prøve på at bevise, at vegetarer, at det er sundt at være vegetar, ikke? Så går man hen og siger, ja, nu ser vi på vegetarer, ja, de lever 5 år længere end andre, altså er det sundt at være vegetar. Næh, så er der en anden, der siger, det viser sig, at vegetarer, de ryger ikke, de ryger som regel heller ikke, og de drikker som regel heller ikke, og de går som regel tidligere i seng. Det vil så sige, når de nu bliver 5 år ældre, var det så fordi, de er jo vegetarer, eller var det fordi, de ikke røg, eller fordi, de ikke drikker alkohol, eller fordi, de gik tidligere i seng? Og det vil så sige, at man har faktisk meget svært ved at vise, at det er sundt at være vegetar. Så det er jo ret i, det er meget svært at gøre det. Men på det personlige plan, ikke sandt, så mener Martinus, han siger,
prøv at se der og der, og så kan du prøve at gå det efter, og så kan du selv mærke, ja, det var rigtigt. Og det var et eksempel, det bekræftede det for mig. Så på en måde, så kan man jo sige, alle de livslove, som Martinus har beskrevet, dem skal du få bekræftet inden i dig selv. Du skal observere livet og sige, stemmer det med det her livssyn, eller gør det ikke? Jeg synes selv, det meste af mit liv, så har jeg betragtet livet ud fra Martinus' analyser. Det, jeg nu har oplevet, stemmer det med det, Martinus siger, eller stemmer det ikke? Så synes jeg, ja, det stemmer. Jamen, det var god nok. Så kontrollerer jeg det der. Stemmer det? Ja, det gør det ikke. Så på den måde, siger Martinus, så er man åndsforsker. Alle er interesseret i at være kritiske og skeptiske over for Martinus' analyser, og som prøver at holde dig op mod det, de oplever i livet. Ikke? De er åndsforskere. Og så er det jo klart, hvis man kan leve liv efter liv, og det ikke er noget, det strider imod det, så må man sidst antage, at det er rigtigt. Tak. Hvis du går ind og sparker en bag i, så får du som regel en på lampen bag.